Prøv at lukke øjnene en gang. Forestil dig det danske landskab. Måske ser du bølgende marker, en solsort, der kvider på tagets ryg, en bøg, der svejer, en bæk, der løber. Engang var jorden ikke bare en produktionsflade eller et tal på en bundlinje. Den var vores fælles livsnerve. Vi boede tættere på mulden, og vi kendte dens rytme. Vi byggede mejerier og slagterier i fællesskab, fordi vi vidste, at ingen kunne løfte opgaven alene. Men et sted på vejen imod effektivitet og vækst tabte vi noget vigtigt. Vi vandt hastighed, men vi mistede forbindelsen. Vi fik fyldte lagre, men tomme insekthoteller og forurenet drikkevand. Så hvor begyndte det egentlig? Og hvad kan historien lære os i dag? Velkommen til Jordens Stemme, en podcast fra Dansk Økojord. Et generationsskifte handler ikke kun om dem, der smider ploven fra sig. Det handler også om dem, der skal gribe den. I Danmark står flere unge klar med en vilje til at tage fat og med et ønske om at skabe deres eget landbrug. Men for mange stopper drømmen der, længe før den overhovedet bliver til virkelighed. Når jeg møder en modig ung landmand, så er det fordi hun er dedikeret, stålfast, har en vilje, har sat sig for, jeg vil være fødevareproducent. Jeg vil det frie liv under himlen og i pagt med naturen. Og jeg er så dedikeret på den beslutning, at det kan end ikke en bank ødelægge for mig. Og heller ikke min bedstefar, som skulle sidde og kloge den ved middagsbordet om, tag dig nu en uddannelse og blive djøffer. Det er modige unge mennesker, jeg ser derude. Jeg ser desværre ikke så mange af dem, fordi der er også rigtig mange faktorer, der gør, at modet falder. Herunder adgangen til jord. Så vi er udfordret lige for tiden, at de modige unge landmænd, som gerne vil være selvstændige fødevareproducenter og leve i pagt med naturen. Med alt hvad den giver, forestil sig at ligge derude og skal høste asparges, og det står ned i stænger. Ja, det skal du. Og det er din asparges, og du skal aflevere den henne på et centralt et eller andet sted. Det kræver lidt. Der var det jo lettere at have en god pensionsordning, fast arbejde, barns første sygedag. Det kræver mod, når man ser sine kammerater gå den vej, og jeg vil den anden vej. Men det er også dem, der kommer til at gøre en forskel for fremtiden. Bag debatten om generationsskifte gemmer der sig mennesker. Det er unge, der vælger et arbejdsliv med lange dage, stor usikkerhed og et ansvar, de færreste ville påtage sig. Men hvad er det egentlig for en generation, der er på vej ind i dansk landbrug? Der er to væsentlige historier til fortællingen om, hvorfor det er svært som ung landmand at komme ind i erhvervet i dag. Den ene fortælling er, at vi igennem de sidste 100 år er gået fra mere end 200.000 heltidslandbrug i Danmark til nu at være nede på under 7.000. Jeg tror endda, at vi er på 6.600 eller sådan noget. Heltidslandbrug i Danmark. Det vil sige, at vi har fjernet langt over 190.000 landbrug de sidste 100-120 år. Mængden af jord er sådan set rimelig den samme. Det betyder, at få landmænd ejer meget jord. Når du ejer meget jord, binder du meget kapital. Det vil sige, at det at kunne købe et lille husmandssted i 1950'erne med 8 hektar og have en alsidig produktion, det findes ikke i dag. Og hvis du havde det i dag, så havde begge to fuldtidsarbejde ved siden af, så var det mere af hobbykarakter. Så landbrug i dag binder rigtig meget kapital. Det er den ene fortælling. Den anden fortælling, den er, at efter finanskrisen fandt man jo ud af, at landbruget var jo punkt 1 teknisk insolvent. Man havde lånt dem flere penge, end der var værdier for. Det kan vi alle sammen huske
Vi kan faktisk alle sammen huske, og det var ikke bare i landbruget, vi kan alle sammen huske, at vi kunne ikke komme ud af banken, uden vi havde et tilbud om at købe en timeshare-lejlighed i Tyrkiet, kombineret med en ny pensionsordning, og lige lidt schweizerfranklån, og så lægge op i det, der hedder en renteswap. Det var store tider der i 6, 7 og 8, og landbruget fik rigtig mange penge ud af finanssektoren. Så fik vi finanskrisen, boblen bristede, og så strammede man op. Og opstramningen betød, at nu skulle der jo være gæld, der var i overensstemmelse med den værdi, der var derude. Og det betød, at vi var nødt til at stille voldsomme krav til sektoren. Og en af kravene var, at du skal stille med 20% i egenkapital som ung landmand for at få en ejendom. Så nu kobler vi de to historier. Landbruget binder meget kapital, 20% krav om egenbetaling. Gennemsnitsstørrelsen på et landbrug inden for de sidste 10 år, bare lad os tage det, er formentlig 40 millioner for en ejendom. 40 millioner er gennemsnitsprisen på en dansk landbrugsejendom. Den er oven i købet steget de seneste 10 år. Så kan du jo selv regne ud, at hvis jeg skal komme med 20% skal jeg komme med i udbetaling, det er 8 millioner. Så spørger man lige sig selv, hvad er det for en generation, der kan spare 8 millioner op ved at arbejde ude i landbruget på en 3F-overenskomst? Ja, altså jeg sidder her som snart 63 år, jeg skulle da aldrig kunne lykkes med at skaffe mig 8 millioner. Om jeg så spænkede og sparede, så er det jo en umulig opgave. Og derfor så møder mange unge den første og største stopklods, når de møder ind i banken. Fordi de gerne vil have et gennemsnitslandbrug. Jeg sagde ikke engang et stort, jeg sagde et gennemsnitslandbrug til 40 millioner. Så er der et kapitalkrav. Så den cocktail, vi har skabt, det monster, vi har skabt, er så nødt til at lave en tredje fortælling lige og knytte til. Og det er jo, at efter finanskrisen fandt finanssektoren ud af, at de var vist lidt rigeligt overdimensioneret ude hos landbruget. Forstået mig ret, de har lånt dem alt for mange penge. Og det var de ved at klippe væk, ved at tage de dårligste teknisk insolvente. Dem klippede man væk. Det gjorde man non-stop i perioden fra 2009 og frem til 2021, tror jeg, de sidste, som er ved at være klippet væk. Det gjorde man. Så når finanssektoren var overdimensioneret med for meget lån, så havde de jo brug for at få fremmed kapital ind, så spredningen af gælden blev større. Og derfor gik finanssektoren jo til erhvervsministeren dengang og bad om at få lempet og liberaliseret landbrugsloven, så fremmed kapital kunne komme ind for at hjælpe finanssektoren med deres overdimensionering. Det var ikke landbrugets tanke. Og så fik vi kunne hjælpe med den mest liberale landbrugslov, kun overgået af Irland i hele Europa. Hvilket nu betyder, at en tysker kan ikke eje et sommerhus ved vestkysten, men de kan eje alt det landbrugsjord, de har lyst til. Og det er pludselig det landbrugsjord, vi skal have en sikker fødevareforsyning og en sikkerhed for en fødevareforsyning i en verden, der er blevet usikker. Der samtidig skal levere på biodiversitet, på drikkevandsbeskyttelse, på øget økologi og sikre, at der er liv i lygten i de små boliger ude i landdistrikterne. Og jeg har svært ved at se de store kapitalfonde fra udlandet, der så kommer ind med den her kapital, deltager i landdistriktsudviklingen, eller nogle af de andre samfundsgoder, der skal leveres på. Så der er altså 3 fortællinger, der gør det her svært, fordi når den store kapital så kommer, fordi landbruget binder meget kapital, så har de også råd til at betale prisen for jorden. Det har de unge ikke. Så når vi samtidig nu ser et pres, et øget efterspørgsel på jord, så bliver den historie, som de unge har med 20% egenkapital, endnu værre, for de kan slet ikke komme i nærheden af det. Så vi har faktisk en livsfarlig cocktail. Og mens vi sidder og snakker om det, så falder antallet af heltidsbedrifter stødt, doing. Og vi snakker stadigvæk om det. Siddende fødevareminister siger, at vi må gøre noget ved generationsskifteproblemet. Landbrug Fødevare siger, at vi må gøre noget med generationsskifteproblemet. Og så i deres store visdom, så kommer de frem til, at man kan give lidt rabat på tinglysningsafgiften. Hallo venner,
Hvad er en rabat på tinglysningsafgiften værd, når du stadigvæk skal finde 8 millioner? Og derfor så har vi et kæmpe generationsskifteproblem i det her land lige nu, som ikke flytter sig overhovedet. Amen, siger nogen. Jeg har da lige set en ung 29-årig, der har overtaget en ejendom. Prøv at kigge på de generationsskifter, der har været de sidste kvartal. Lad os bare tage fra december, januar og februar herinde i 26, og kigge på de sidste landbrugshandler, hvor næste generation er kommet til. Det er alle sammen unge, hvis far har lavet noget stå tilbage på ejendommen. Og det er fair nok, at vi kan lave generationsskifter med far og datter, far og søn, og de finder en løsning for det, hvor far lader noget stå tilbage i form af et sælgepantebrev, eller de finder en afdragsordning. Det er fint nok. Der er bare ikke tilstrækkeligt mange sønner og døtre derude, der vil være landmand, og der er slet ikke tilstrækkeligt mange økologer og regenerative og biodynamiske næste generation, der har en far, der kan løse det her. Og det problem, det håber jeg godt nok, at den kommende nye regering tager dybt alvorligt. Fordi det her, det er en bombe under dansk bondekultur, under dansk landdistriktspolitik, og sidst, men ikke mindst, 2 ting. Den grønne omstilling, som er nødvendig for os, og landbruget skal levere på, og forsyningssikkerhed af vores egen fødevarer i en usikker verden. For mange er drømmen om en gård ikke svært at forestille sig. Det svære er at få lov at komme i gang. Jordpriserne er steget markant gennem mange år, og adgangsbilletten til erhvervet er blevet stadig dyrere. Men hvordan er vi endt der? Altså grundlæggende hylder jeg jo meget, at vi har en dedikation, forståelse, indsigt i, at det her samfund er også et landbrugssamfund. At der er nogle landdistrikter, der er mennesker, der gerne vil bo på landet, og vi kan producere nogle gode fødevarer. Men det er altså under voldsomt pres lige nu, fordi det primært er storkapitalen, der kan komme ind. Og jeg er jo bare nødt til at sige, at når en konventionel landmand de sidste 30 år har tjent gode penge, og udbygget sin svineproduktion, og udbygget, og samtidig lige for sidste år fik jeg at vide, at Danish Crown også gerne vil have 10 millioner flere svin, end de har i forvejen, er det jo en stimuli til, at han skal blive ved med at udbygge. Og det betyder, at de der store landbrug, de er ikke kun en del af et lokalmiljø. De er måske en del af 10, 11, 12, 13 lokalmiljøer. Så de der meget velkonsoliderede storkapitalejere i landbruget, de køber naboejendomme over i den anden kommune for at udvide deres produktion. Så flytter de rundt med grisene, så flytter de rundt med gylden, og så flytter de rundt med det hele imellem de der 5, 6, 7, 8, 9 kommuner. Jeg nægter at tro, at den store konventionelle landmand, der gør det, også er den mest aktive nede i forsamlingshuset, eller oppe i idrætshallen. For der er pludselig mange idrætshaller og mange forsamlingshus rundt omkring, han så skal varetage og vise. Så grundlæggende er det livsfarligt, fordi er der noget, vi har brug for i vores landdistrikter og i den her bondekultur, så er det jo den sammenhængskraft, der ligger i, at mennesker mødes og udvikler det sted, de selv er en del af. Og det gør sig altså ikke bare med at sætte en shelter op og lægge bredbånd ud til dem alle sammen. Der skal mere til. Den sammenhængskraft, den er altså ved at gå fløjten lige nu, når store bønder køber ind. Jeg hørte en fortælling, som jeg var dybt forundret over. En økologisk landmand havde brug for naboens jord for at lave noget godt foder til sine økologiske køer. Han ejede noget selv, og så forpagtede han noget ved en anden. Forpagtning er en stor del af dansk landbrug. Man forpagter rigtig meget ved naboen. Og han havde kørt det sådan nogle 5-års aftaler. Efter 5 år, så gik han over og fik en kop kaffe, og så aftalte de, hvad er prisen for de næste 5 år, og så var naboen glad, og det kørte bare. Ikke? Så pludselig så siger han, vi skal jo have lavet en aftale i aften om de næste 5 år. Ja, han kom lige over til en kop kaffe. De laver aftalen. Næste morgen ringer han udlejeren og siger, den aftale, vi lavede i går, den kan jeg ikke efterleve. Jeg har solgt ejendommen hen over natten. Hvad har du? Ja, jeg fik et godt tilbud fra en stor svinebonde i 3 kommuner væk. Han havde brug for min ejendom. Han gav mig prisen. Jeg kom godt herfra. Jeg har fået en fed pension. Jamen, nu står jeg og mangler x antal hektar til min økologiske fødevareproduktion. Jeg kan ikke lave foder til mine dyr. Synd for dig. Min pointe med den her fortælling er, der er ingen solidaritet blandt bønder mere.
De er hinandens værste fjender. Kan jeg lave en god forretning, så er jeg ligeglad med, hvad du stod med. Og så bliver jeg rigtig bekymret for bondekulturen og for samfundet og landdistriktsudviklingen, når solidariteten mellem landmænd også er forsvundet. Når vi så også har en liberaliseret landbrugslov, hvor naboen ikke får tilbudt at købe jorden først, hvor der ikke er en jordbrugskommission, hvor der ikke er et grønt bevis eller et uddannelseskrav, hvor der ikke er et ordentligt bopælskrav, osv. til det, så sker der bare en skævdrejning. Og hvis vi så oven i den skævdrejning pludselig ser, at schweiziske, hollandske, tyske kapitalfonde med pensionsmidler eller andet i baghånden begynder at opkøbe dansk landbrugsjord, så er den cocktail af velkonsoliderede svinebønder, der køber jord, og godsejere, der køber jord, kombineret med en energisektor, der også har været med til at presse priserne højt op, det gør det ikke nemmere for næste generation, så står vi virkelig med en gryde af meget betændthed, som vi er nødt til at forholde os til. Og jeg kan bare høre, at i den borgerlige del af Danmark, der taler jeg for døve ører på det her spørgsmål. Jeg er bare ikke sikker på, at de ved, hvad de er, vi har gang i lige nu. At det er livsfarligt for vores fødevareforsyning. Det er livsfarligt for vores landskabsplanlægning i fremtiden. Og så var der engang en politiker, der sagde til mig, at penge lugter ikke. Jeg synes aldrig, de har gjort andet. Og jeg har ikke brug for hollandske pensionsopsparere af kapitalistiske årsager og dermed afkastårsager vælger at købe jord i Danmark, fordi det koster kun 205.000 per hektar, og i Belgien koster det 450.000 per hektar. Så køber jeg der i Danmark, og så venter jeg, og så sælger jeg den, når den er på det højeste tidspunkt. Det er en kæmpe udfordring for samfundet, og det er en kæmpe udfordring for næste generation, som ikke har en chance for at komme ind i det her. Når unge landmænd ikke har mulighed for selv at købe jorden, melder det næste spørgsmål sig. Hvem ejer den så? For ejerskab handler om mere end økonomi. Det handler også om, hvem der former landskabet, lokalsamfundene og fremtidens landbrug. Dansk bondekultur har brugt mange år på, næsten 100 år, på vigtigheden af, at jeg skal eje mit eget produktionsapparat. Når jeg ejer mit eget produktionsapparat, så er jeg sikker. Og når en del af mit produktionsapparat er landbrugsjord, og vi ved, at jord over tid bliver en mangelvare, som Mark Twain sagde, pas godt på den, der kommer ikke mere af den. Så når jord bliver en mangelvare, så vil den altid stige i pris set over tid. Det er historisk helt korrekt. Nu koster jord i Danmark, da vi gik ind i 2026, ca. 202-204.000 per hektar. Jeg kan huske i dansk økojords historie, at i 2017 tror jeg, vi lå på 140.000 per hektar. Det siger jo bare lidt. Så det der med at eje eget produktionsapparat, det ligger simpelthen, det er nærmest genetisk rodfæstet hos enhver landmand. Og de har også haft det så rodfæstet, at de aldrig havde spekuleret i at lave en kapitalpension og en pensionsopsparing, fordi værdistigningen på jorden, det er den, jeg skal leve af undervejs. Derfor var der jo mange, der havde det svært, da værdierne blev skrevet ned i forbindelse med finanskrisen, for så var de pludselig teknisk insolvente og kunne ikke kigge ind i. Og når vi binder meget kapital på en ejendom, så er det meste af det kapital, vi binder, det er trods alt på jorden. Vi binder noget i bygningerne, vi binder noget i besætningen, vi binder noget i maskinparken, men langt den største del er bundet i jorden. Fordi hvis du har en stor besætning, skal du også have et stort areal. Så når nogen køber, lad os bare tage gennemsnitsejendommen på 40 millioner, så er det typisk en ejendom, hvor 30-32 millioner er relateret til jorden alene, og resten er til maskinerne. Og der kan man sige, at Dansk Økojord har jo sådan en model, der siger, prøv lige at høre her, hvis du som ung landmand kan se dig ud over vigtigheden af at eje dit eget jord, men at du får fuld dispositionsret til den, så er det jo det samme, om du ejer eller lejer. Nej, jeg skal have min egen jord. Ja, hør nu her. Hvis du gør det traditionelt, køber en landbrugsejendom til 40 millioner, du har fundet de 8 millioner i egenkapital. Lige knap, siger han så. Ja, men altså, det er første forudsætning. Så skal du finansiere 32 millioner. Det gør du med realkreditlån, men det rækker ikke helt. De kommer kun med 60%. Så skal du finansiere den næste del med banklån. Banklån er altid noget dyrere, fordi det ligger på et ydre
sikkerhedssted, end realkreditten gør. Altså nedprioriteret. Det er en højere rente. Så bliver det pludselig dyrt at rejse 40 millioner. Men det er vigtigt for dig, at du ejer jorden. Hvis du så ikke får det til at lykkes, hvem kommer så efter dig? Ja, det gør realkreditten og banken, som jeg har lånt penge af. Ja, så hvor meget betyder dit ejerskab, hvis ikke du kan servicere gælden hos dem? Og det er der Dansk Økojord har en model for det. Fordi vi siger, hvis du kan se dig ud over ikke at skal eje jorden, men bare leje den, så kan du bruge dine opsparede midler til at købe besætningen og bygningerne, altså produktionsapparatet, der hvor du laver dine penge, hiver noget mælk ud af en ko, ikke? Eller pakkeriet, der skal pakke de gode økologiske grøntsager, du henter ud på marken. Der skal du bruge dine penge. Og det betyder pludselig, at den opsparing, du har, den rækker jo længere, end hvis du skulle finansiere 40 millioner. Nu skal du kun finansiere 5 eller 6 millioner. Så kan de 800.000, du har sparet op, række. Og så kigger banken på dig med helt andre øjne, fordi du er ikke stærkt forgældet, og dermed risikofyldt, fordi du har ikke stor gæld. Og det du tjener, det går typisk på din egen bundlinje. Du skal ikke finansiere en finanssektor med gebyrer, renter og afdrag. Du skal til gengæld betale en leje til Dansk Økojord. Det giver dig så også en frihed. For hvem siger, at du skal være landmand hele dit liv? Vi er det sidste erhverv blandt alle erhverv i det her land, der har bildet os ind, at hvis du bliver landmand, så slutter du også som landmand. Altså hvor mange danskere har taget en given uddannelse og brugt den til noget som helst. Hver 7. år skifter vi job eller uddannelse, fordi at det er et multifunktionelt samfund, og der opstår nye job. Altså, typograferne er her ikke længere. Jeg ved ikke, om vi har opdaget det. De er her ikke længere. Det er der løsninger for. Men i landbruget, så tror vi skal landmand hele livet. Og det tror jeg også, vi er nødt til at bruge for. Fordi det kunne godt være, at jeg godt gider at være landmand i 10 år, men så vælger jeg noget andet. Og så står jeg ikke med en gæld, der skal realiseres, men jeg står med et lejemål ved Dansk Økojord. Og jeg er måske ovenikøbet mine børn fuldt integreret i både skole og daginstitution og idrætsforening. De skal ikke flytte fra ejendommen, fordi bygningerne er ikke knyttet på jorden. Så jeg kan opretholde lys i lampen og ikke sælge til den store svinebonde, der større for en ukrainsk familie flytter ind i morgen, fordi de skal arbejde over i farstallen. Det er også landdistriktsudvikling. Så det er der, vores model reelt har sin berettigelse. Måske behøver generationsskifte ikke se ud, som det altid har gjort. Måske kan man godt adskille ejerskabet af jorden fra arbejdet med at dyrke den. Det er netop den tanke, Dansk Økojord bygger på. Altså grundlæggende vil jeg jo sådan set bede de gamle landmænd om at prøve at tænke tilbage på deres bedstefar. Fordi de gamle landmænd har min bedstefar, som formentlig ikke nåede pesticiderne, og ikke noget kunstgødningen. Kunstgødning er noget forfærdeligt noget, altså grundlæggende, men det må vi vende tilbage til. Fordi hvis jeg tager nuværende generation af unge landmænd, så vil både deres far og deres farfar formentlig stadigvæk være inficeret med kemien og kunstgødningen. Så vi skal faktisk måske 3 led tilbage, 4 led tilbage, før vi har nogen, der rent faktisk havde det diverse landbrug, altså både ko og gris og et spændende sædskifte og en grøntsagsproduktion og lidt af hvert. Og en større harmoni og et bedre økosystem dengang. Og så vil de jo sige, jamen det kan man ikke leve af i dag. Jamen, det er fordi, vi har en tænkning, der hedder, at kunne leve i dag handler om at være stor. Der er ikke altså, på bundlinjen behøver de store jo ikke at præstere bedre end de små. Det er sådan set undersøgelser, der også understøtter. Altså det handler om dine kompetencer og dine evner og din erfaring og dit held. Så der kan man sige, at vi skal næsten 4 led tilbage for at få fat i det her. Der er jo trods alt, også i et land, som ligger højt, altså vi ligger på de der mellem 11 og 12% af det landbrugsareal i Danmark, det er økologisk. Det vil sige, der er jo nogle landmænd, der aldrig blev konventionelle, og som har fastholdt det. Og deres viden og deres kompetence er jo helt central for den videre færd. Og der er det da godt, at vi i Danmark har nogle forskningsmiljøer og nogle inkubationsmiljøer, der alt andet lige hele tiden understøtter den viden, og få det opbygget tilstrækkeligt, så der er noget at give videre. Men der er jo ikke nok. Der er for mange,
der tænker konventionelt og giver den konventionelle tænkning videre. Jeg har dog et stille håb. Det er, at næste generation af unge ikke i samme grad bare lytter til far, men i højere grad også lytter til videnskaben, i højere grad lytter til kammeraterne, i højere grad lytter til biologilæreren henne på gymnasiet, i højere grad stiller spørgsmålstegn ved. Den grønne ungdomsbevægelse opstår, og Nora har fået unge mennesker ind, Greenpeace får unge mennesker ind. Altså der sker også noget omkring de konventionelle sønner og døtre, som gør, at der er altså også en viden, der er ude at hente. Og så alt andet lige, når de selv bliver forældre, når de selv bliver konfronteret med billeder fra svinestallen, når de selv bliver konfronteret med fertilitetsproblemer, når de selv bliver inficeret med havmiljøer og ikke kan fange torsk, så må der alt andet lige være et lille kim i dem, der siger, måske var det far gjorde, og bedstefar gjorde, ikke det helt rigtige. Vi er nok nødt til at tænke mere grønt, vi er nødt til at tænke mere bæredygtigt. Måske skal vi til at tænke økosystemtjenester ind i højere grad. Og der har jeg en lille forhåbning, at det får vi. Men der er altså også, det er jo nødt til at sige, det jeg kalder højre radikale bønder i det her land, placeret over i Agerskovgruppen og i bæredygtigt landbrug osv., så jeg tænker, her kommer vi til at tale for døven ører, indtil den dag de går i graven. Og der vil være lidt reminiscenser fra deres verden et stykke endnu, men fred være med dem. Jeg har ikke en tiltro til, at om 50 år, så er der plads til den type. Et generationsskifte handler ikke kun om bygninger og hektar. Det handler også om erfaring, håndværk og om den viden, der bliver givet videre fra en generation til den næste. Hvad risikerer vi at miste, hvis den kæde bliver brudt? Altså grundlæggende synes jeg faktisk, at staten skal tage et medansvar. Vi har taget et medansvar i Dansk Økojord, men vi fylder jo ikke med vores små 1000 hektar, så fylder vi jo kun en lille del af landskabet. Og derfor så jeg gerne, at staten tog et medansvar, fordi det her det er samfundsgoder, vi snakker om. Både på fødevareforsyningen, men også på de økotjenester, vi har brug for. Herunder drikkevandsbeskyttelse. Og jeg erindrer, at den nye regering var tæt på at lave en jordbrugsfond. Og så kom der et valg i vejen, og så ville Venstre ikke med Anders Fogh i spidsen. Og så kom der jo ikke en rigtig jordbrugsfond, før vi lavede en i 2017. Og så er der kommet flere til i mellemtiden i familien. Rigtig godt for det. Det ændrer ikke på, at jeg stadigvæk synes, at staten burde lave en form for jordbrugsfond. Og det skulle den jo også gøre, fordi det er almenvældens interesse, at vi får lavet nogle løsninger herude i landskabet. Det må også være almenvældens interesse, at vi har adgang til sunde, nærende fødevarer. Altså, vi eksporterer jo alt det, vi laver primært, ikke? Så vi importerer rigtig meget. Og meget af det, vi importerer, det er det forkerte, og ikke efter årstiden osv. Så grundlæggende, så må det være en almenvældens interesse. Og hvis vi lavede en statslig jordbrugsfond, og det skal jo også siges ind i den kontekst, at staten jo er med til at presse priserne generelt. Fordi når vi laver en grøn trepart og beder om at få 400.000 hektar taget ud af drift, i et eller andet omfang, eller i hvert fald ændret, kombineret med, at vi har 200.000 hektar drikkevand, vi også gerne vil beskytte, kombineret med, at vi har et ønske om, at det økologiske areal skal fordobles inden 2030. Det er 300.000 hektar. Altså lige nu sidder jeg og opererer med tal op til små. Altså vi snakker måske 900.000 hektar, der er i spil i det her samfund. Og det er ejet af få, når vi er nede på under 7.000 heltidslandmænd. Så må det da alt andet lige være almenvældes og dermed statens interesse at gå ind og finde nogle gode løsninger her. Løsninger for generationsskifte. Løsninger for, at unge mennesker kan få en lille del af et jord. Man kan jo faktisk sige til landmænd, at hvis du er op over x antal hektar, så skal du stille 10% af din jord til rådighed. Staten køber det i en jordbrugsfond og give plads til, at næste generation kommer ind. Det var da bare en model, jeg sådan lige fik. Eller tag den franske løsning, hvor der er et prisloft på, hvad jord må koste. Altså der findes der masser af kreativitet og løsninger og idéskabelse derude, hvor man egentlig kan prøve at gribe lidt i at sige, hvordan kan vi lave de her løsninger? Men staten skal i et eller andet omfang være drivkraft. Betyder det, at jeg sidder og siger, at landbrug og fødevareforsyning skal bygges på statsejet? Nej. Det her er ikke et sovjetrussisk landbrugsprojekt. Det er det ikke. Dem, der laver vores fødevarer, de skal have hånden på kogepladen. Fordi fødevareproduktion, det er ikke et lønmodtagerjob, det er en livsstil.
Og det må de rigtig gerne tjene gode penge på, den livsstil. Det er helt fair, men det er en livsstil. Så derfor skal der være en balance mellem, at jorden kan stilles til rådighed, men du kommer faktisk selv med gryder, potter og pander, og på det her komfur, vi stiller til din rådighed. Og så må du producere til din egen bundlinje. Det kunne vi faktisk godt finde nogle modeller for. Derfor kunne jeg også være optaget af at lave grundvandsparker på grundvandsarealerne, og så sige, at i grundvandsparkerne, der prioriterer vi den økologiske landmand, for der er nedsat kvælstof, der er ingen pesticider, og så laver vi nogle små regenerative, økologiske, biodynamiske landbrug, hvor en familie, og det behøver ikke at være en familie, det kunne også være et fællesskab. Det kunne jo godt være 6 unge mennesker, der gik sammen. De 3 af dem var i landbruget, de andre 3 kørte ud og tjente deres penge som lønmodtagere. Og så kunne de jo skifte hver 5. år, hvis det var det, de havde lyst til, eller når de var motiveret for det. Det var jo også nogle nye konstruktioner, der var interessante at prøve at bygge op, altså nye fællesskaber. Og så er vi faktisk tilbage ved tanken om fællesskaber og fælles løft. Ja, det er jo andelsbevægelsen og en brugsforening i 1880'erne, som vi har vasket væk. Så måske statens ansvar kombineret med en ny andelstænkning, hvor vi også stiller nogle krav til, hvad må du på de her arealer, fordi der er faktisk nogle risici, du ikke må tage i forhold til, der er beskyttelsesbehov og andet. Det var en måde at gøre det på. Og så kunne man jo også gøre det som en kombination til en jordbrugsfond. Det var, at fonde som dem, vi besidder, som også er en almennyttig fond, vi sidder jo med en almennyttig fond bag os. Vi kan ikke i Dansk Økojord træffe beslutninger, uden at den almennyttige fonds formålsparagraf er efterlevet. Så kunne man jo også fra statens side, hvordan kan vi understøtte disse fondskonstruktioner, som er fællesskabsborgerne, borgerdrevne og borgerfinansierede, at de rent faktisk kunne gå ind og få en fortrinsret til at etablere småskala landbrug, også større landbrug, men faktisk for at få en ny og bedre fødevareforsyning i pagt med naturen, uden at belaste naturen. Så holder vi os inden for de planetære grænser. Så jeg har jo brug for, at staten rent faktisk åbner op for de her modeller. Alternativet er jo, at vi selv tænker dem derude. Dansk Økojord er jo et selvtænkende produkt, at nogen sagde, at vi må gøre noget. Så i den cocktail der kunne vi godt lave et spændende samspil. Landbruget bliver ofte beskrevet som en branche, hvor større er lig med bedre. Men er det den eneste vej? Kan mindre bedrifter, nye idéer og lokale fællesskaber også være en del af et levedygtigt landbrug? Jeg tror, hvis næste generation skal have en forståelse for vores landskab, for vores fødevareproduktion, for vores økologi, for de leverancer, der skal, mad på bordet, tøj på kroppen, tag over hovedet, så skal vi have dem tættere på landbruget. Og det er mig uforstående. Jeg er selv uddannet folkeskolelærer, aldrig rigtig brugt det. At vi i folkeskolen har så få ressourcer, at der ikke er råd til at bestille en bus til alle 4. klasser til et gårdbesøg på den lokale gård. Og i 8. klasserne, at de kom ud og var med i marken ved høst, og i foråret ved kælvingerne. Det har vi ikke. Men de kan alle sammen komme på en efterskole og få 4 ugers skiophold i Alperne, som et led af efterskolen. Så derfor er vi jo nødt til at ikke bare lade landbrugsproblematikken og fødevareproduktionen og landskabsanvendelsen være et spørgsmål alene for bønder. Det er et befolkningsspørgsmål. Og det er der, vi er nødt til at have befolkningen tættere på landbruget. Så udflytter børnehaver, flere busture derud, landmænd, der kommer ind med råvarer, at alle de offentlige køkkener og alle de skoler, der lige om lidt skal til at lave mad til børn, gør det med danske råvarer, og at det er knyttet op på en fortælling om, hvor de her råvarer kommer fra. Altså, der er så små, nemme greb, lavt hængende frugter, vi kunne tage. Og så skal den landmand, der stiller sig til rådighed, og får en hel gymnasieklasse ud med 22 elever, der tager alle hans timer en hel dag, han får ikke lavet en skid. Han bliver honoreret for det, og får 350 kroner i timen for at stå og fortælle de her gymnasieelever om økologiens fortræffeligheder, og hvordan hans produktion den fungerer. Det er vejen ind for næste generation. Og sådan, at vi får jordforbindelsen tilbage. Fordi lige nu er der ikke meget jordforbindelse. Men der er godt nok internetforbindelse alle steder. Inden vi runder af, er der noget ved generationsskiftet, som du synes alt for sjældent bliver sagt højt?
Noget, der er vigtigt at forstå, men som ofte forsvinder i debatten. Jeg synes grundlæggende, det er beskæmmende, at det er så besværligt for en ung dansk landmand overhovedet at komme i nærheden af det erhverv, som måske er det mest betydningsfulde erhverv af alle erhverv på kloden. Det synes jeg er slående.